Hej alle sammen, og velkommen til det, der nok skal være mit lille hjørne af cyberspace. Jeg ved overhovedet ikke, om der er nogen, der har tænkt sig at høre på det her, eller om nogen gider at lytte til mig. Men jeg har brug for at få det ud, så jeg har tænkt, at en videoblog på nettet er en god idé for mig. Det er skræmmende. Jeg er ikke vant til at snakke for mange mennesker, og jeg er ikke vant til at skulle forklare mig over for mange mennesker. Men nu prøver vi det her, fordi jeg tror, det er en rigtig, rigtig god måde at få nogle ting ud for mit hoved, og for ligesom at kan forklare folk, hvad det er, jeg render rundt og kæmper med, hvis der overhovedet er nogen, der gider at høre på det. For det kan sgu nogle gange godt bare være en lang klagesang. Men nu prøver vi, og så må vi se, hvordan det går. Som I nok kan se, så sidder jeg på en hospitalsstue lige nu. Og nej, det er ikke fordi jeg har dårligt hjerte, eller fordi jeg har brækket ben. Det er simpelthen fordi, at jeg lider af noget, som andre ikke kan se. Det foregår inde i mit hoved. Altså, for andre kan jeg godt virke meget velfungerende og velformulerende, og have styr på mit liv, og være glad, og have venner, og det hele det kører bare. Men der er også mange dage, hvor det hele bare er noget lort. Hvor tanker og følelser ligesom tager over og gør, at jeg ikke kan rumme at være ude i det, jeg vil kalde den virkelige verden. Og så er det nogle gange, at jeg søger så et sted herhen, altså på en psykiatrisk afdeling, for ligesom at finde ro i mine tanker, og for at få styr på det der følelseskaos, jeg nogle gange lever i. Ja. Men det vil jeg fortælle meget mere om. Det her, det skulle ligesom bare være intro til min videoblog her på YouTube, hvor den kommer til at ligge. Så tænker jeg, at det kan alle finde ud af at bruge, og så er der måske større chance for, at der er nogen, der lige falder over lille mig. Ja. Ja, og hvad skal jeg ellers fortælle? Jo, altså jeg kan sådan kort fortælle, at jeg er 23 år gammel. Er lige vendt hjem til lille bitte Thy i Nordvestjylland fra København. Efter 5 år i København, hvor jeg ligesom flyttede til, fordi jeg fandt en stor kærlighed, og så skulle det ligesom bare være storbysliv. Men jeg er ikke storbysmenneske og bliver det aldrig, så jeg har det godt med at være hjemme i lille bitte Thy. 10 huse og et fælleslokum, er der nogen, der vil kalde det. Men jeg kan godt lide at være her. Det her, jeg hører hjemme, og det her, jeg føler, jeg har min plads. Ja. Og det der kærlighedsliv, det er sådan set også bare rigtig rodet, fordi i København har der været sådan 2 mænd seriøst ind i mit liv, som nu ikke er det længere. Den ene, han er meget, meget langt væk fra mig, altså sådan mentalt, fordi at ham bliver jeg rigtig uvenner med, og den anden, han er, jeg vil kalde den bedste ven. Og det var bare ikke blive med at være. Og så er der sket en masse positive ting i mit kærlighedsliv her på det sidste, men det vil jeg fortælle meget mere om på et andet tidspunkt. Det er sgu bare lige være en fornemmelse af, at hvad går det her ud på, og hvem er jeg? Ja. Ja, jeg ved godt, jeg går i stå hele tiden, men det er fordi, at jeg er hamrende nervøs, og sidder her og krammer min lille tryghedspude, og prøver lige at finde ud af, hvordan det er, det skal fungere. Ja. Og hvad vil jeg bruge den her vlog til? Jo, altså jeg vil lave nogle opslag videoer, hvor jeg sidder og snakker til jer, som jeg gør nu, og fortælle lidt om, hvad der foregår i mit liv, eller hvis der er noget, der er svært, noget, der er godt, noget, der er noget lort, noget, der er fantastisk, så vil jeg fortælle det til jer. I bliver min mentale skraldespand, hvor jeg læser af. Jeg skal nok lade være med at prøve at skræmme jer fuldstændig væk. Ja. Så vil jeg snakke om min kreativitet. Jeg vil vise noget af det arbejde, jeg laver. Ja, altså jeg er kreativ med hænderne, altså jeg maler for eksempel. Og så har jeg min trofaste ven, min meget tæt skrevne gode ven, som jeg kalder en tankebog. Ja. Og den vil jeg sådan set også gerne dele nogle af tingene i den med jer. Og fortælle lidt af, hvad der står i den. Det er ikke alle ting, der skal ud til verden, så nogle af tingene er private, men andre ting må folk godt høre. Og det giver sådan en bedre forståelse af det hele. Det er min ærlige og
centrerede tanker, der bare kommer ned i den bog. Så centreret, hvad hedder det? Det hedder ucensuret. Censur. Uden censur. Det tror jeg bare, vi kalder det, fordi alle de der mærkelige ord, det kan jeg slet ikke finde ud af. Nej. Men jeg håber, I har lyst til at kigge med derude. Og det her, det var så introen til det, der bliver min YouTube-kanal, jeg vil kalde Åben Hjerte. Fordi at det her, det er ærlige ting, der kommer fra et hjerte, jeg vælger at åbne op. Så jeg håber meget derude, I har lyst til at kigge med. For det bliver rigtig sjovt. Det bliver også en lille smule sørgeligt, men mest af alt bliver det bare sjovt. Fordi jeg er tosset. Måske på en god måde. Det må I selv vurdere.